vi deler den samme luft, vi deler det samme vand, vi deler, som jeg siger, den samme historie og kultur. Så det er, at vi løser problemerne i fællesskab, særligt omkring klimaforandringer. Og der skal Interreg være med til at understøtte, at vi kan finde de nye løsninger på tværs af landegrænser, fordi at problemstillingerne er grænseoverskridende. Men løsningerne, man vælger, ikke altid ens. Og der kan vi altså virkelig inspirere hinanden på tværs for at finde de løsninger, som er de bedste. Og der har Interreg en helt særlig rolle. Uden Interreg, så vil mange af de projekter på tværs af landegrænser ikke ske. Det kræver noget smøring i det her tilfælde. Både nogen, der har nogle visioner om et sted, man gerne vil hen, men også en økonomi, der kan være med til at hjælpe det på vej og give os nogle ressourcer til det. Uden Interreg havde vi ikke arbejdet så stærkt på tværs af landegrænser. Uden Interreg havde jeg ikke haft en venner at kunne ringe til i Holland, når det er, at vandet flyver over grænserne i Danmark.